Den næste komiker her går jeg i byen, har hun svaret. Night Fever eller Bodega? Tre ting, jeg skulle have med på en øde ø. Tampax, ur og en naturbillet. Og så er den person, ting ligner mest Camilla Henningsen, det hedder hun selv. Nej, altså fjollet Camilla. Og yndlingsmartin Høsted joke, det er Det er noget, der lyde. Ja, det er også meget skægt. Jeg gør det. Vi starter slow clap. Der er så mange, der siger, piger har bare så meget nemmere ved at score. Ikke? Hvis du hedder Camilla Henningsen, så kan du simpelthen ikke finde ud af det, og jeg lærer det nok heller aldrig. Men nu får jeg heldigvis god støtte hjemmefra. Min mor begynder at kalde mig en mand, så... Men det er fint nok, hvis jeg er en mand, så også bare begyndt at prøve at score ligesom en mand. Det vil sige, jeg står i baren klokken 3:30, snart stiv. Det er ikke meget med mand at gøre. Men så kigger jeg på ham, jeg gerne vil score, kigger bare. Og når klokken så er blevet 4:30, og han stadig ikke er kommet hen for at snakke med mig nu, så går jeg hen til ham og siger, hej. Skal du ikke have en drink? Er du sur? Gider du ikke godt knalde mig nu? Og det vil jeg ikke. Det vil jeg aldrig. Og mine venner har sagt, Camilla, du bliver simpelthen nødt til at få noget hjælp. Det er pinligt, det er flot. Gå til en psykolog. Og det gjorde jeg. Jeg gik til en psykolog én gang. Én gang. Og hvad er det? Han kan sgu da heller ikke knippe mig. Altså. Seksuel undervisning. Det havde jeg ikke i folkeskolen. Jeg ved ikke, om mine lærere tænkte, ja, nu er vi i ghettoen, de plejer at finde ud af det. Jeg ved det ikke. Men vi havde det i hvert fald. Eller det er løgn. Lige en gang hver halve år, så blev der lige aflyst en biologitime, og bang, så var der seksuel undervisning. Og så gik der sådan en pizarre rundt. Så kunne man så kigge på det. Og så mens man så kiggede på det der, ja, sagde min lærer så, ja, det er jo mit eget. Få det væk, få det væk, få det væk, få det væk. Ja, der findes jo vand og sæbe. Jo, men ikke vand og sæbe nok, Bodil. Altså, jeg havde fået det på fingrene. Jeg synes, det var ultra ulækkert. Men Jonas, der havde taget det på hovedet og lavet gummijødet op på vej i bad, han blev aldrig den samme, altså. Med seksuel undervisning, så kunne jeg stille spørgsmål til mine lærere, som var biologilærer for eksempel. Så skulle jeg ramme over, rejse mig op og sige, undskyld, ja, det var fordi jeg tænkte på, hvorfor gør det egentlig sundt at blive fistet? Til dagligt, der arbejder jeg i en herretøjsbutik. Og der er rigtig mange mænd, der synes, det er ubehageligt, at der står en kvinde i en herretøjsbutik. Og det kan jeg forstå. Og dog. For hvis jeg kom ind i en undertøjsbutik, og der stod en langturschauffør-agtig type bag kassen, med bakkenbart og overskæg, der seriøst kiggede mig i øjnene og sagde, hvad skulle du have? En BH? Altså, jeg har set den, finder jeg der lige. Det vil jeg heller ikke synes var særlig rart. Men en ting, jeg synes, der må være endnu mere ubehageligt, det er at have en mandlig gynekolog. Altså, hvis han på nogen måde trækker op til at smile, så tror jeg, at bare, at vi kan slå sammen og finde et andet sted. Han skal selvfølgelig heller ikke kigge væk. Det skal jo ikke være sådan noget. Au, undskyld! Det er bare et fag, hvor man skal have et meget neutralt ansigtsudtryk. Man skal mest altid ud, som om man lurer, ikke? Ikke med armene, selvfølgelig. Så er det mig, der har et problem med det, ikke? Men jeg hørte seriøst engang en gynekolog sige, ja, men det bliver da et håndværk, ligesom alt muligt andet.
Ja, undskyld, jeg bliver bare lidt utryg. For når han siger håndværk, så kommer jeg straks til at tænke på håndværker. Og jeg har ikke lyst til, at der står en og siger... Hvem fanden har kigget på den der sidst? Jamen, hvad havde du tænkt, at jeg skulle gøre med det der? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo derfor, jeg ringer efter dig. Eksperten, altså. Jesus. Tak. Da jeg gik i 10. klasse, der var jeg i praktik hos min far. Ja, okay, ikke bare hos min far, hvad så far? Men der var jeg i praktik hos min far, der var brandmand. Og jeg skulle så med på en opgave, hvor de skulle ud og hente en mand, der havde ligget død i en lejlighed i en måned, i maj måned. Og den her måde, de så havde fundet ud af, at han var død på, det var, at de havde ikke set Poul i et stykke tid, og så lugtede der sådan i opgangen. Så den kommer ud her, så venter jeg bare ude foran og har fået en maske på, for at kunne trække vejret, ikke? Og så dem, der er inde og hente Poul her, de har så sådan en dragt på fra top til to af en maske, der fylder hele ansigtet. Og det er de så fat i ham, Poul her. Så ryger arme og ben af ham. Og så står de med sådan noget hudskind på fingrene. Og så sker det klammeste, jeg nogensinde har set i hele mit liv. Den ene brandmand, han vælger simpelthen at kaste op inden i masken. Så det bare kører som sådan en bølge hen over overskægget, ikke? Jamen, jeg synes, der burde være en paragraf i deres håndbog om, du skal ikke spise mere, end der kan være i maske i hvert fald. Det var det for mig, tusind tak!